Goddag, jeg hedder Morten Trane. Jeg vil gerne præsentere dig for Danmarks smukkeste og bedste boligmulighed. Her i Christian Kellers Park indrettes 34 nye lejligheder uden bopælspligt. De indrettes som gennemlyste lejligheder med altaner og kviste. Her er du sikkert en behagelig bolig midt i trekantområdet ned til Vejle Fjord. Her har vi så vores Invita-køkken. De smukke bygninger blev opført af Christian Keller i 1899 til 1901, og helt op i 80'erne blev de anvendt som skole for de kellerske institutioner. En nænsom restaurering af bygningerne forvandler stedet til eksklusive lejligheder med vinkælder og fællesarealer. Lejlighederne har alle udsigt over den dejlige park, og flere af lejlighederne nyder godt af udsigten over Vejle Fjord. Lige uden for døren finder du både indkøbsmuligheder, naturområder, og med kun 300 meter i gåafstand ligger det 5-stjernede Comwell Kellers Park Hotel og Spa. I området har du alle former for sportsfaciliteter. Ikke mindst Comwell Kellers Park Golfklub, som ligger smukt ved skov på et kuperet landskab mod Vejle Fjord. Blot 600 meter fra lejlighederne ligger Brejning Marina. Hele området omkring lystbådehavnen er et oplagt udflugtssted for familien til gåture, jogging og afslapning med servicefaciliteter, restaurant og café. Har jeg vakt din interesse, så kan du søge yderligere information på vores hjemmeside, og du er også altid velkommen til at kontakte mig.